Det er selvfølgelig gul, rød og lilla, der er på. Og så Nelly, Stella og Vika. Og Timmy, han skal selvfølgelig lige se den anden. Ja, Monty, han er slet ikke interesseret, ikke i hvert fald. Hvad er moren? Hun går med den der i munden. Kom så. Er moren ikke jaloux? Kom så, Naja. Ja, det var godt. Skal du ud? Ja, nu tror I, han får givet godbidder. Hvad er det? Au. Ja, det er den. Den er vild, og det er den hele tiden. Den tror, den er sej. De kan bare vente sig dem, der skal have den. De har noget at glæde sig til. Jeg tror, de kan lide dig, Isak. Kan du høre, de tror dem? Nej, jeg tror bare, det regner mig. Det er den største. Det stiller. Det er i min bukser. Hold lige op. Det er ikke lige holdt op. Skal vi sætte dig hen på foråret, Ida? Kan du ikke sætte på foråret? Jo. Han er på året. Vil du hundefætter? Vi tager til. Og Viaplay. Verdens hurtigste biler på verdens hurtigste bane. Formel 1 i yderste potens. Formel 1-feltet er nået til det italienske Grand Prix. Glæd dig til en fantastisk Formel 1-weekend. Se træningen, kvalifikationen og Italiens Grand Prix direkte på TV3 Plus og... Hvor meget velfærd kunne man få for 118 milliarder, står jeg bare her til avisen. Thank you.
kan komme ud på borgerne, for eksempel vores børn. Skal du ikke sove, Jimmy? Hvad? Skal du ikke sove? Kan du ikke sove? For formiddagslur.